Mit navn det er Lotus Camille, og jeg er 25 år, og jeg er leder her på Livsakademiet Unikum. Skolen er cirka et halvt år gammel. Ja, det vil sige, vi reformerede den sidste sommer, da jeg kom til. Goddag, Bodil. Var det dejligt at se dig. Det gamle system med folkeskolereformen, jeg ved ikke hvad. Ja, det fungerede i hvert fald ikke. Det opfordrer ikke vores unge mennesker til at samarbejde og til at være åbne. Uanset hvor forskellige vi er, så er vi alle sammen mennesker. Hvor skal jeg kigge hen? Du skal bare kigge her på mig, Bodil. Jeg har været på denne skole siden 1975. Dengang var der disciplin, der var gudsfrygt, og der var takt og tone. Hvad fanden er der galt med den kaffe? Så kommer man på arbejde en dag til en hippies våde drøm. Nye læringsstrategier. Min kyske bare røv. Sorry. Martin in the house! Hey, boss baby. Martin, vi har snakket om det her, ikke? Men indtil vi får en HR-afdeling, så synes jeg, vi tager det lidt roligt med de der kælenavn og den der fysiske kontakt. Der er to lærere om 100 børn. Og lærerne, de sætter sammen sin modsætning. Det giver bare en meget, meget bedre dynamik. Her på skolen, der underviser jeg egentlig mere eller mindre i alt. Vi er ikke så firkantede i forhold til alt det med fag og sådan. Vi har simpelthen så meget, vi skal nå ind i morgen. Hej, Kim. Nå, du er her også i aften. Bare sæt dig. Jeg hedder Kim. Jeg har været i flexjob her siden i sommers. Vi er samlet her i aften, fordi vi skal sætte krybbespillet i kontekst til 21. århundrede. Jeg har skrevet manuskriptet, og jeg skal selv spille Maria. En stærk kvinde, enlig mor. Kim, Bodil, Martin, I skal spille de tre vise kvinder. Så I laver et nyt teaterstykke hver uge? Ja. Og det er det, undervisningen består af? Mm. De lærer at tænke uden for boksen. Det er klart, det er en tilvænningsfase, det er det. Men altså, lærerne herude, de er meget ressourcefulde, og vi sørger for, at alle bliver hørt. Så vil jeg gerne være ham, der kommer med guld. Jamen Martin, det er jo ikke det, der handler om det her. Det handler jo ikke om materialismens goder, men om gifts of the mind. Så skatkammeret, det er fyldt med masser af kostymer og rekvisitter. Kim, går du ikke ned og se, om du kan finde noget? Men det er en fucking kælder, ikke? Jeg har haft svær depression siden 2010. Camille tror jo ikke på medicin, så det er et no-go her. Kom da, Kim. Det er godt for humøret at lave lidt fysisk aktivitet. Men i det mindste kan jeg græde igen. Det har virkelig været svært for mig ikke at kunne græde. Også lidt savnet den der følelse af mørket. Hvor er Jesus barnet? Jeg havde min tasken, jeg er helt sikker på det. Don't sweat it, baby. Der er alligevel en masse dukker nede i kælderen. Ja, hvide dukker. Martin, der er masser af hvide dukker nede i kælderen. Jesus var brun! Bodil, Martin, gå ud på scenen og strø noget hø. Kim, kom, vi finder Jesus. Kom! Hernede har vi skatkammeret. Kom du med. Alt det her, det skal vi alligevel bare smidt ud. Det bruger vi jo ikke til noget. Når blot man har sin fantasi. Hvad synes du om denne opstilling, Bodil? Jeg tror, det faktisk lidt skal herhen. Hvad så med krybben? Kan du ikke bare stille den der? Kunne jeg ikke få dig til at hente en kop kaffe til mig? Jo, lad det gå. Godt. Her har vi jo alle kostymerne. Ja, Kim, se den lige. Se det. Det er ja-hatten. Det er lige dig. Prøv den. Ej, jeg har det ikke særlig godt med kostymer. Jamen, det er da perfekt. Så får du overskrevet nogle grænser. Ja, jo. Kan hun ikke bare male en af de hvide dukker sort, hvis det er så vigtigt? Ah. Det går vist ikke. Hvorfor ikke? Det er bare forkert. Super god. Ja, det var godt. Jeg har altid gerne ville være forfatter.
men jeg måtte ikke skrive stykket den her gang. Camille sagde, jeg er for firkantet. Jeg fandt ingen kostymer. Ved du hvad? Jeg har fundet en hel masse. Men altså, Jesus, han er forsvundet. Kristi fartede vel også til himmels. Men det her har jo ingen relevans med et krybespil. Camille, nu synes jeg, du skulle være med at være så snæv og synet, ikke? Skal vi ikke have ja-hatten på? Ja, jeg synes, det er meget fedt. Nogle gange, så føler jeg mig som et objekt. Noget, som man bare skal kigge på. Men what the heck? That's life. Man klager ikke over at være smuk, vel? Vil du røre? Nej, det er okay. Jo, kom nu. Nej. Cut. Ja, lad os prøve en gang. Jeg er Kasper, og jeg bringer dig bevidsthed om livets endelige og det sorte intethed og meningsløsheden. Jeg er Belkier, og jeg bringer dig araber, Jesus, overvågenhed og skepticisme på den forræderiske hvide race. Og jeg er Bulbasaur, og jeg kommer og bringer sweet loving. Du er fyret! Ro på, baby. Det er dig. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. And when I was sleeping. Jeg fik lige noget i øjet. Al den seksuelle energi på en arbejdsplads, det er heller ikke sundt. Og derfor tog vi en fælles beslutning. The sound of silence. Camilla, kom her. Det skal nok gå alt sammen. Nu henter jeg de andre. Vi har ikke nogen plan til i morgen. Hvad helvede gør vi? Vi kunne sige, det er impro-uge. Nej. At de kunne fortælle historien. Det kan de nok heller ikke finde ud af. Jeg har en idé. Jeg skriver manuskriptet. Jeg synes lige, vi skal blive enige om historien. Hvad synes du, det skal handle om, Kim? Ledelse. Enig? Det er temaet. Ej, nej. Det kan der simpelthen ikke blive tale om. Men så er det enmandsshow. Du improviserer. Men det handler om samarbejde. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence.